I dag var alting ved det gamle, da fodboldspillerne fra AGF gik på træningsbanen. Klubbens seneste regnskab viser ellers røde tal på bundlinjen, men et underskud på 6,9 millioner påvirker hverken spillere eller klubbens direktør. Ja, det er for perioden en smule bedre, men det er ikke noget, som gør, at vi mister ydmygheden eller lysten til det hårde arbejde, og det kræver hårdt arbejde i fremtiden også, hvis vi skal leve op til bedre både sportslige og ikke mindst økonomiske målsætninger. Ja, vi er her for fodboldens skyld i det store billede, men og for at give folk nogle positive oplevelser, og det er så spillernes opgave. Fodboldklubben AGF har for nylig fyret 18 medarbejdere. Det giver flere penge, der ifølge direktør Jakob Nielsen skal bruges til at forbedre sportslige resultater. Men ellers så handler det jo mere om, at vi på sigt får skabt en balance, og at vi kan bruge så mange penge på fodbolden som muligt, og så skulle det gerne være sådan en snibboldseffekt, at jo flere penge vi bruger på fodbolden, jo bedre fodbold kommer vi til at spille, jo flere kampe kommer vi til at vinde, jo flere tilskuere kommer det til at være, jo bedre bliver det at være sponsor osv. osv. Men vi har også råd til at tage et år mere i første division, hvis det bliver nødvendigt.